Og jeg skal lige sige, at sværhedsgraden er hævet både for mig og for dig derude. Hun har hænder i lommer. Hun vil ikke kigge på dig, ikke kigge på dig. Hun gemmer et par kærlige i lommer. Omkring dig. Du ved, at jeg elsker dig, knægt. Og som Mexico er nødt til at vælge nu. En ting som vist. Okay, skal jeg sige mit navn?